Vores blindtest drømmer om musikken, men han har én stor modstander. Jeg hedder Christian Kroos Hansen, og jeg er 29 år gammel. Jeg synes selv, at jeg er en rimelig nede på jorden sød fyr. Hvis folk de kan lide mig, så kan jeg som regel også godt lide dem. Det betyder rigtig meget at have folk med mig i dag, som jeg holder rigtig meget af, for jeg er ved at gå til helt vildt. Jeg har rent faktisk lidt rigtig, rigtig meget af en sceneskræk. Jeg tror, jeg kommer til bombe. Det er simpelthen ked af det. Nej. Og jeg har igennem årene blevet spurgt rigtig meget af familie og venner, for den sags skyld, hvorfor jeg ikke har meldt mig til nogen som helst former af den her slags programmer. Og jeg har altid kommet med den ene dårlige undskyldning efter den anden. Det er nok et af de største skridt i mit liv, at skal tage det skridt ud på den scene der, og frygte, at man fejler fuldstændig. Hvis der bare er en, der gider at trykke på den knap der, jeg er hammerende ligeglad med, hvem det er. Jeg lavede også et nytårsforsæt, der hedder, at 2012 skulle være året, hvor jeg prøvede at give den skalle og så se nogle dæmoner i øjnene. Du får kun den ene chance. Det er så stort for mig, bare det her alene, så vil jeg hellere gå ind og falde på bagdelen, end overhovedet ikke at gøre noget som helst. Jeg tager skridtet. Jeg træder ud på den scene, og så ser jeg en sceneskræk i øjnene. Det gør jeg. It's gonna be real good. Gonna make a difference. I'm gonna make it right. Disregard somebody's broken heart in a one-man soul. They follow the pattern of the wind, you know, 'cause they got I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. So if you want to make the world a better place, take a look at yourself and then make that change. I'm starting with the man in the mirror, and I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. Kæft, du synger bare. Ja. Det var virkelig godt. Styr på det. Og havde så meget styr på det, at du også kunne slappe af og lægge dig selv ind i det. Så du det? Hva? Nej, ja. Tusind tak. Undskyld. Ja, jeg så faktisk meget af det, fordi jeg vendte mig om ret tidligt.